På Teknologisk Institut arbejder vi på mange områder for de samme mål som FN's 17 verdensmål. Blandt løsninger, vi arbejder med på instituttet, er for eksempel ren vand og sanitet, bæredygtig energi, ansvarlig forbrug og produktion og industri, innovation og infrastruktur. Verdensmål 9 taler om at fremme en inklusiv og bæredygtig industrialisering. Industrien skal være mere produktiv og udgøre en større del af bruttonationalproduktet per medarbejder. Robotter er en fordel for alle. Robotter hjælper virksomhederne til bedre økonomi og bedre konkurrenceevne, og så letter det medarbejderne for at blive nedslidt og frigive dem til mere innovative opgaver. Bedre produktion og innovation hører sammen. 3D-print er fremtidens innovative produktionsform, hvor man fleksibelt bygger produkterne i printerne. 3D-print forandrer arbejdsgangene, giver bedre produkter og forkorter produktionstiden. Man kan typisk skære et stort produktionsapparat væk og erstatte med fleksibel 3D-print. Vi tager nu de første skridt og uddanner virksomheder i fremtidens produktionsteknologi. Vi skal have intelligente robotter ind på slagterierne. Sammen med den danske slagteribranche udvikler vi morgendagens slagteriproduktion, som vil være baseret på celler med robotter og intelligente styresystemer. Det skal være robotterne, som bibringer kraften, mens medarbejderen bidrager med viden og erfaring til det produkt, som Danmark er verdenskendt for. Til innovation hører også medarbejderinnovation. Op mod 18.000 danske medarbejdere kommer hvert år på uddannelse her på instituttet. Hos os taler vi om, at vi udvikler vores kunders innovationskapacitet. Og det uanset om der er tale om tunge IT-kompetencer, projektledelse eller måske et personligt udviklingsforløb. Vi opkvalificerer arbejdskraften i Danmark og gør arbejdspladserne mere kompetente. Og det er der utrolig meget energi i. Mål 12. Ansvarlig forbrug og produktion. Økonomisk vækst og bæredygtig udvikling kræver, at vi hurtigst muligt ændrer på den måde, vi producerer og forbruger vores varer og ressourcer på. Der er rigtig meget plast, og plast kommer ikke til at forsvinde ud af vores hverdag. Derfor arbejder vi med teknologier til at genanvende plast i en kvalitet, der giver industrien værdi. Samtidig arbejder vi i partnerskaber på at erstatte plast, fossilbaseret plast, med biobaserede materialer på lang sigt. Insekterne de er verdensmestre, og hvis vi taler om verdensmål, så er særligt verdensmål nummer 12 om ansvarlig forbrug og produktion lige i øjet i forhold til dem. De er nemlig fantastisk dygtige til at omdanne rest- og spildprodukter til højproteinprodukter, som kan bruges til foder eller fødevarer. Med droner og satellitter kan vi sammen med landbruget reducere forbruget af gødning og pesticider og producere mere mad på den samme areal og med mindre miljøbelastning. Og det er nødvendigt, fordi vi i 2050 skal producere 70% flere fødevarer til jordens befolkning. Det globale madspild på detail- og forbrugerniveau per indbygger og fødevaretab i produktions- og forsyningskæder skal halveres. I fødevareteknologi arbejder vi på at skabe mere værdi ud af fødevarevirksomhedernes sidestrømme. Det gør vi blandt andet ved at gøre fiskeskind spiseligt, reducere madspild i storkøkkener og kantiner og optimere fødevarevirksomhedernes processer. Ren vand til alle i bæredygtige byer med bæredygtig energi. I 2050 vil 2 ud af 3 bo i byerne. I Danmark bliver det 9 ud af 10. Byggeriet står allerede i dag for 40% af Danmarks ressourceforbrug og 30% af affaldsproduktionen. Cirkulær ressourceøkonomi er en af vejene. Vi skal blive bedre til at genbruge og genanvende byggematerialer. Vi skal sikre, at råstoffer kan gå tilbage i værdikæden, så vi ikke bruger jomfruelige materialer i produkterne. Og det gør vi i Teknologisk Institut ved at arbejde tæt sammen med producenter omkring produktudvikling i vores laboratorier. Mål 6. Rent vand er ikke længere en selvfølge globalt og i Danmark. Derfor skal der tænkes nye veje på rensningsanlæg og vandværker, når fortidens brug af pesticider skal væk fra drikkevandet. Vi arbejder med anvendelsen af de naturlige gavnlige mikrober til fjernelse af pesticidrester fra vores drikkevand. Målet er at anvende disse gode mikrober i sandfiltre på danske vandværker, men også i EU. Det innovative projekt er, at vi som de første i verden prøver at isolere og anvende de naturlige mikrober. Mål 7. Bæredygtig energi. Alle skal have adgang til pålidelig og bæredygtig moderne energi til overkommelig pris. Batterier er en af løsningerne, så vinden og solens energi kan bruges, når vi vil. En af løsningerne for en stabil elforsyning er batterier. Batterier og solceller falder fortsat i pris. Folk vil bruge solceller som tag, og de producerer rigelig energi om dagen, og derfor investeres der i batterianlæg. Vi tester for at sikre tryghed og gennemsigtighed, og vi er klar til at understøtte en mærkningsordning, så forbrugerne ved, hvad de køber. Fra morgendagens energi til morgendagens industri, innovation og infrastruktur. Det kræver yderligere grundforskning i for eksempel Big Science vidensinstitutioner som Max 4 og ISS.
Her er der brug for verdens bedste magneter. Morgendagens innovationer kræver meget stabile magneter, og dem laver vi. Næste skridt i udviklingen er faktisk at lave energieffektive magneter, og det gør vi baseret på permanent materiale, som ikke bruger nogen strøm overhovedet. Det er vores grønne teknologi.